er vi på landet. Uh, vi er på Fyn. Vi er ude i nærheden af Nyborg. Og uh, der er jeg vokset op med, med alt, hvad der hører til på et land. Uh, altså køer og grise og heste. For den sags skyld også katte. Vi har ingen hund. Uh, min far kunne ikke lide hunde. Uh, der var katte i rå mængder, og så var der de her dyr, og det blev så, hestene blev så senere afløst af en traktor, en Ferguson, en rød Ferguson, som også hører uh, hørte til derude. Og der voksede jeg op og fik øh, en masse erfaringer om et øh, samfund og en måde at være en del af et lille lokalsamfund, der var langt til byen, der hvor jeg kommer fra. Der var syv kilometer. Det var eddermame langt. Og det var en stor by, der hed Nyborg, øh, som var spændende og stor og truende. De havde endnu ikke fået deres første lyskryds, men, men, det var stort. Jeg kan huske, at min mor skulle lære at køre bil, der, der skulle hun så til en anden by, hvor de havde et lyskryds, så hun også kunne prøve at køre hen til et lyskryds og stoppe på den måde der. Der var en by, der var endnu større, det var Odense, som lå oceaner langt væk, og vi var aldrig i Odense. Der var, jeg tror, der var 26 km. Det var vildt langt væk. Der er jeg vokset op i et lokalsamfund, hvor vi kendte hinanden, og hvor vi Øh, havde arbejdet som en meget, meget grundlæggende del af det, vi orienterede os efter. Men vi nok gik det op for dig, at det her med samfundet, det kunne egentlig godt interessere dig? Jeg tror, det, har, det gjorde det nok rimelig tidligt, fordi at, øh de omgivelser, jeg var en del af, altså hvis man nu forestiller sig sådan en lille landsby, der er der altid nogen, der er politisk interesseret. Der er altid nogen, der er interesseret i, hvordan får vi et samfund til at fungere og har idéer om det. Mange er ofte selvfølgelig lokalsamfund, men også det store samfund. Min far var stillet op til, til det, der hed kommunalbestyrelsen, så på den måde der fik jeg sådan lige en fi af det. Ikke fordi han var aktiv i større stil politik, men, men han havde ligesom den der element i det. Og, og det der så skete, og det der jo måske blev min, øh, mit... Mit, hvad hedder det, min farve, eller hvad det nu kan kalde det, det var jo, at, at, jeg lever jo en tid, hvor det hele det bliver forandret. Hvor, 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 samfundet virkelig forandres. Og det vil sige, der kommer så meget udefra fra øh, af kultur og så videre ind over alt øh, alt næsten lige fra, fra havgrønspakken, ikke? Altså, man kan næsten ikke forestille sig, at, at havgrønspakker kan have den kulturbetydning, som de får, eller har på det her tidspunkt her, men, men, men ellers, havgrøn, det er jo noget, der er i poser. Og så er det jo, at der kommer det, som de har andre steder, nemlig havrønd som noget i pakker med historier i. Og det vil sige, at der var ligesom historier fra verden. Ikke? Det kunne være fodboldspillere fra, fra hele Danmark. Øh, og det på den måde udvider det, det, det hele sig. Øh, så der, der kommer ligesom en havgrøndspakke ind over, øh, den hedder Fosker. Jeg tror ikke, det findes mere, det hedder Fosker. Øh, og, og i det der lå der jo så øh, øh, en en idé om, at forskere vi gerne mobilisere. Det hed vel brand dengang. Nej, det hedder det i dag. De skulle brande sig. Derfor lavede de noget, der hedder forskerklubber. Uh, og der lærte jeg måske noget af det første med at organisere. Fordi uh, jeg fik meldt mig ind i sådan en forskerklub, og jeg fik mobiliseret uh, alle de andre, eller i hvert fald stor del af de andre unge i byen, børn og unge i byen, til at være medlem med med af den her forskerklub. Og så ned i laden kunne vi arrangere uh, arrangementer, hvor der var stillet stole op, og der var musik, og, og der var for op, og for, uh, hvad hedder det, uh, optræden i en eller anden udgave på, på det, foregik på gummivognen, som var pyntet i dagens anledning. Uh, og så... Uh, og så kom folk ind og klappede der, og man inviterede folk hjem øh, til at lave forskellige aktiviteter, samle plastikbyggesæt og, og hvad der ellers var af, af ting i den her forskerklub her. Men, men selve, det, det sjove ved den her, det var egentlig en organisatorisk øh, erfaring, man fik der. Man kan organisere noget. Jeg skal huske at sige, at min mor var rimelig aktiv til at hjælpe til, ellers havde det aldrig nogensinde kunne lade sig gøre. Min far var, var, var villig til, at, at, sådan noget skulle der selvfølgelig kunne lade sig gøre. Men, men, øh, men der får man sådan lige organisering. Og det vil sige, det der organiseret fællesskab, det, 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 det lærte jeg egentlig rimelig hurtigt, nemlig i form af en forskerklub øh, ude på landet, hvor vi altså brugte gundvognen til at lave sjove arrangementer. Inklusiv fester. Jeg var så en af de første, der så skal i gymnasiet. Både en af de første i det landsby, hvor jeg kommer fra. Den hedder Kulrup. Øh, og vel også i den familie, jeg er en del af. Ikke helt den første, men, men der begynder man ligesom at se, der er så nogen, der skal øh, i gymnasiet. Det er, det er, jo i, i 60'erne, hvor der virkelig begynder at ske nogle skillelinjer. Ikke? Og, og i, da jeg kommer til, til Nyborg og går i gymnasiet, der, jeg starter i realskolen, og, fordi det kunne man ikke der, hvor jeg kommer fra. Så der, der var det, allerede der går man ind i, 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 byen og i det liv, der er i byen. Og der bliver man på en måde meget engageret i, i, i samfundet. Jeg tror, det starter med historie. Øh, jeg starter med at være meget i, hvordan den historiske udvikling har været, og, og har stadigvæk øh, hæfter øh, med, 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 alle historier øh, fortællingerne. Jeg er en fremragende historielærer. Det er jo sådan noget, der en gang skal tælle, for man virkelig kan se, hold da kæft. Det er, jo det, der, det, er jo det, der, sådan, der hænger sammen. Og der, med, med, historien får man jo så også foræret politik, og man får samfund, fordi det er jo fortællingerne om politik, politikens udvikling og evne til at forme samfundet eller hvordan det nu er for noget. Men det var et et, et samfund som man vil sige det, er, det der, der hænger folk sammen på en tæt måde, altså øh, man kan sagtens sige at at janteloven var i fuld øh, flor hvis, hvis man tænker det på den måde der. Øh, og det det der er en vigtig del af historien, det er hvor meget fylder janteloven for der er jo ingen tvivl om at der er utrolig meget social kontrol i sådan et samfund der er rimelig nævre snævre, og man må jo kalde dem snævertsynede, vi har i hvert fald i Vores, øh, vores verden, der har vi et begreb for, for, for sådan nogle samfund, der så at sige lukker sig om sig selv, at man kalder dem netop snævertsynede, i modsætning til kosmopolitiske, som er de nye, åbne globale samfund, som, som mange også hylder men Og der er der ingen tvivl om, at, at janteloven også var der der, øh, og sig ud i stærk kraft. Men den anden side, det der var styrken i de her samfund her, det var, at man fik en utrolig høj grad af selvbevidsthed. Altså, man fik en bevidsthed om, hvad man var en del af, og hvilken, hvilken, hvilke ressourcer man egentlig havde, og man, i bedste fald lærte man at hvile i sig selv i forhold til det, man kunne. I værste fald blev man undertrykt af janteloven, som bare sagde, at du skal ikke leve dit eget liv, du skal leve andres liv, for det er de andre, man der skal bestemme hvordan man opfører sig. Men, men altså i bedste fald så fandt man simpelthen øh, en eller anden form for øh, selvværd i, i de her samfundere. Og den selvværd, den var jo virkelig vigtig for, for rigtig mange af, af især bønderne, når de kom til byen for eksempel, ikke? Øh, Fordi mine min, min, de, de voksne i, i den de, de omgivelser der havde ikke nødvendigvis den selvværd, når de kom til byen. De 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 var lidt på på udebane, ikke? Men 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 vi unge som så øh, ligesom Åbnede dørene for for lokalsamfundet i byen og fortalte om det, når vi kom hjem. Vi havde selvværen med, og det tror jeg var rigtig vigtigt.